Ja, hej. Jeg er normalt et rigtig glad og lykkeligt menneske. Men lige på et bestemt område, så er jeg faktisk skidesur. Og det er lidt opløftende, det jeg skal stå og fortælle jer lidt om. Men jeg har fundet noget at gøre ved den her vrede, som jeg håber kan gøre, at jeg bliver lidt glad igen. Det er ikke Aristoteles her, som jeg er sur på. Men han sagde faktisk for 2.000 år siden, at når man fremhæver nogle mennesker frem for andre, så vil de altid blive rollemodeller, uanset om de er kendt for noget godt eller for noget skidt. Vi ved også fra en masse forskning, og I ved det fra jeres dagligdag, at når man har rollemodeller, så har man nogen, der inspirerer en og motiverer en til at gøre noget i sit liv. Og det ved vi jo, hvor utrolig vigtigt det er. Det vi også ved, det er jo, at især børn og unge, men også os, der er ved at være voksne, vi bruger ufattelig lang tid foran skærme. Det kan være computerskærme eller tv-skærme eller hvad der nu ellers kommer på markedet. Og så kunne man så spørge, når vi ved de her ting, hvad er det så for nogle folk, de ser, der bliver fremhævet for dem og alle de her skærme? Dem ser vi her. Det er nogen, som er rigtig gode til at drikke sig pattestive. De er gode til at parre sig på tv, og det skal da fremhæves, fordi det er da super, super flot, at de kan det. Det, jeg synes, der kan være et af problemerne ved det, det er, at det altid bekræfter vores fordomme, den her slags tv. Vi skal fremhæve den jøde, som kendetegner det, vi har af fordomme, den homoseksuelle, den muslim, den blondine, der bekræfter de fordomme, vi har, for så bliver vi ved med at se. Og det også gør ved os, det er, at det gør os ligeglade for alle andre ting. Fordi når vi kan se sådan noget som sex, løgn og afstemningsritualer, og hvad der ellers følger med, så er der masser af andre ting, vi lukker øjnene for, fordi nu er det her spændende. Og det også betyder, det er, at en gang så kom man på tv, fordi man var anerkendt for et eller andet. Det, der nu er sket, det er, at nu bliver man anerkendt, fordi man har været på tv for et eller andet. Og man kan også sige på den måde, at godt tv, det er blevet ens betydet med det, der gør os til dårligere mennesker. Jeg er ikke sur på nogen af de her mennesker, der medvirker i de her programmer. Jeg kender dem overhovedet ikke. Men det, der gør mig sur, det er, at når vi fokuserer så meget på nogle bestemte mennesker, så er der en masse, vi ikke ser. Og det er en masse, som jeg gerne vil have, vi skal se. Og igen, jeg er vred, men jeg prøver ligesom at tage en kamp op. Jeg ved, det er en kamp mod en mægtig hær, men jeg har på fornemmelsen, at der er rigtig mange, som er lige så træt af det, som jeg er. Så hvad er det så for en kamp, jeg gerne vil lave, og hvordan vil jeg gribe det an? Det vil jeg lige fortælle jer om. Jeg vil gerne prøve at anerkende, at der faktisk findes unge mennesker, som gør en kæmpe forskel ude i virkeligheden, uanset om de er på tv eller ej. For tiden er de ikke på tv eller andre steder, men det kunne de jo sådan set godt komme. Jeg har bare ikke en tv-kanal. Så det, jeg starter lige nu i aften, nu er det officielle tidspunkt, det er, at nu starter jagten på Danmarks næste rollemodel. Og det kan være en person, som gør noget godt i en sportsklub, på en arbejdsplads rundt i nabohjørnet, nabolaget. Det kan også være dig, der sidder derude. Jeg har fået nogle... Nå, nu kommer der en slide ind, jeg ikke har bedt om. ja, der er sket en eller anden misforståelse der, men Pernille, hun er også sød. Hende skal jeg også fortælle lidt om. Vi prøver lige at se, hvad der kommer nu. Hun kommer også her igen. Jeg har det, man først skal gøre, det man kan indstille en masse til at være Danmarks næste rollemodel. Så kommer der det her dommerpanel, det er fremtidsforsker Anne Skar, det er NOMA-direktør Peter Kreiner, Signe Møller, der er stiftet 100% til børnene, Lars A.P., der er skrevet fucking flink, og så... Pernille Ålund. De er nogle af mine rollemodeller, som har sagt ja til at udpege 10 finalister. Og når de er udpeget, så kan vi alle sammen, også dem der er over 25, det er kun fra 15 til 25 år, så kan vi gå ind og stemme på, hvem skal så være Danmarks næste rollemodel. Og når den fase så over, så er det så tid til at fejre ikke bare rollemodellen, der er valgt, det kan også være anden og tredje pladsen, men det er jo også alle andre, der er indstillet. Og at vi nu begynder at få fokus på, at der er nogen, der gør en kæmpe forskel for andre mennesker overalt, hvor de færdes. Det her det er et frivilligt projekt for mig, og jeg har ikke den der store sparegris. Så jeg efterlyser jo også nogen, som kan donere nogle penge eller nogle produkter, så de her unge mennesker også kan få nogle præmier, der anerkender, hvad det egentlig er, de har vundet. Og det er noget, som jeg gerne vil have, der vokser. Det kan være næste år, så har vi større aldersgrupper, flere kategorier, man kan være rollemodel indenfor. Det kan være alle mulige forskellige ting, vi finder på, men jeg bliver nødt til at egne ressourcer lige prøve at starte med én ting og se, om det er noget, vi har opbakning for. Det, jeg også gerne vil have, det er, at det efterlader et aftryk på verden. At det, at vi fremhæver, at der er nogen, der går ud og gør en forskel for andre mennesker, at det er noget, der får andre til også at gøre det. Og måske også få medierne til at få lidt mere opmærksomhed på, at der er nogen, der gør en forskel, udover at drikke sig pattestive på et hotel i Mexico osv.
Jeg startede med at være vred. Nu kan jeg allerede mærke, at jeg er lidt gladere, fordi at, nu begynder jeg at have et projekt, som jeg, hvor jeg kan gøre et eller andet, der gør, at vores unge mennesker, der gør en forskel, de kan både komme i glas og ramme. Tak skal I have.